I dag vil jeg lave en video af mit fyrværkeri. Vi har en hvirvelstorm her. Den er meget god. Vi har testet den, eller jeg har testet den. Jeg har testet den her hvirvelstorm. Den er meget god. Den lægger lige ned. Så har vi sådan nogle her 50 heksehylspakker. Så har vi sådan nogle her hvirvelvind. Så har vi sådan nogle her. Og så har vi sådan nogle her. Og så har vi sådan nogle her. Og så har vi også, men ikke mindst, hundepropper. Jeg har lidt flere pakker. Så har vi sådan nogle her. Springvand. Så har vi nogle stjerneskud her. Dem er jeg stadigvæk ikke helt fornøjet med. Så her en partypopper. Eller en konfettipistol, hvis jeg skal være mere præcis. Så har vi cracking balls. Så har jeg også sådan nogle her. Ildsøjler. Og så har jeg også nogle snortoppe. Jeg har, hvad har vi mere? Vi har stjernekaster. Jo, der var noget. Så har vi dem her. Og så har vi vist næsten jeg skal røge ud. Jeg tager bare en af dem. Og dem her, det er en jumping jack. Så har vi knaldperler. Og havde vi mere, Michael? Jo. Vi har nogle jordsol. Så skal det bare lige siges, at nu skal man jo være velforberedt. Så jeg skal lige hente noget. Nå, nu har vi det herude. Så skal man jo bære. Hvad? Og så har man jo lige forberedelsen. Og sådan en god lejr her. Det er ikke lige god. Skal vi vise en god ud. Og så vil jeg lige sige til jer, I skal huske at like videoen, hvis I kan lide den. Og hvis I vil have flere, så skal vi nok lave nogle fyrværkeritester i morgen. Og jeg lægger nok først, ved I hvad, det gør jeg i dag. Jeg lægger videoen ud i dag. Men ellers, så vil jeg gerne lave nogle, så laver vi nogle fyrværkeritester til jer i morgen, nytårsaften, selve dagen. For satan. Kig derned. Selve dagen, og så, ja. Stop! Ja, den gider ikke gå lige. Altså i morgen vil vi lave nogle videoer med testes fra alle undtaget stjerneskuddene. Måske også, det kommer an på, hvor lang tid jeg kan optage. Så vil vi faktisk bare lige sige, nej ikke nu. Skidt. Jeg vil sige, I skal gå ind og kigge på Mikas' kanal. Mikas Søgaard hedder den. Søgaard. Ja, det kan vi også prøve at skrive ned. Har du en kode herinde? Nej. Så henter jeg lige med.
vi skrive Mikas. Mikas. Og det der, det er et A. Mikas. Og så Søgaard. Mikas Søgaard. Det står sådan her. Ham skal I gå ind og kigge på. Han er rigtig god YouTuber. Det er også ham, der har optaget den her video, og vi har også lavet en lille fyrværkerifilm sammen der. Det var et juniorsortiment stories her, plus lidt ekstra ting. Med 100 dele i, det var der så ikke her, fordi ja. Så ja, husk at like vores videoer. Ja, så vil vi faktisk bare sige bye bye. Og det er ude for til Hansen alt det her. Så. Heksehøen. Vil I vide, hvor man laver kanonslag? Ude bare sådan et heksehø der. Så ja. Vi tager og laver det her. Ja, det tager lige noget tid. Lige finde hammeren frem. Tager man sådan en hammer her? Eller en taks. Gør det hernede. Ja. Jeg holder lige kameraet heroppe. Mikas vil ikke vises på video. Så nu er det banket lidt på. Så gør man sådan her, og så gør man sådan her. Indtil den er helt løs heroppe. Så laver man sådan en lille V heroppe. Sådan der. Og så bøjer man den bare til siden her. Man kan også sætte tape på den. Så er den bedre. Ja. Men vi vil ikke gøre det besværligere end det er. Og så har det faktisk et kanonslag. Og det vil vi teste i morgen. Ikke? Jo. Ja, men så vil vi faktisk bare sige hej hej YouTube!